Siden de første elever startede på Marselisborg Gymnasium i 1898, er generation efter generation af oceanere blevet uddannet i de gamle bygninger på kanten af Marselisborgskoven. Men hvor meget kender de nuværende elever egentlig til skolens historie og den tradition, som de er en del af? Marselisborgs 2 skolehistorikere vil i denne uge fortælle noget af den historie, som skolens elever færdes omkring hver dag, men som de færreste egentlig lægger mærke til eller skænker en tanke. I skolegården midt på den hvide bygning hænger 2 mindetavler, men selvom alle skolens elever sikkert hver dag går gennem skolegården, er det sikkert de færreste, som lægger mærke til mindetavlerne eller kender historien bag dem. Skolehistoriker Carsten Poulsen fortæller. Ivar Gudme var skolens grundlægger og dens bestyrer fra skolens start og frem til 1916. Han var uddannet kanteol, og han havde været i England for at studere moderne kostskoleprincipper. Og en af hans kongstanker var, at så meget af undervisningen som muligt skulle foregå ude i det fri. Det havde han lært på de engelske kostskoler, hvor der var mange sportsaktiviteter. Og det var noget helt andet end det, man kalder den sorte latinskole, som katedralskolen på det tidspunkt repræsenterede. Derfor passede det ham fint med området her uden for byen, ude ved skoven og tæt ved stranden. Skolen havde egen badeanstalt. Der var kejlebaner, fodboldbaner, tennisbaner knyttet til området her. Så det passede ham fint. Alle var enige om, at han var en meget dygtig skolemand. Man kalder ham en ildsjæl. Men det med økonomien var han ikke så god til. Da den hvide bygning, som relieffet hænger på, da den blev bygget, så begyndte det at blive sværere for ham. Den blev bygget i 1905, og det går økonomisk ned ad bakke for skolen, selvom den var en vældig elevsucces. Der var mange elever, og i 1916 må han opgive sit livsværk, og skolen bliver overtaget af kommunen og er et kommunalt gymnasium frem til 1976. Gudmes kongstanke var, at hver elev er et selvstændigt individ, som man skal tage hensyn til som sådan. Og det var helt nye toner inden for pædagogikken på det her tidspunkt. Det stod i modsætning til eksisterende latinskoler.